til den her video på VM Mario Hideo Victory League. I dag skal vi lave en Victor Special, fordi jeg står lige fået et job over i Kiwi, så jeg skulle lige ved Tinder. Det er sådan en, der laver milkshake og sådan noget, eller drinks til folk. Så derfor skal vi lave Victor Special. Det drink vi skal have, det er det her citronsaft. I kender måske citroner, det er bare sindssygt surt, men det her, det er noget farligt stads. Så det putter vi lige ned i glasset. Ja, tisse, kan I nok se. Tisse. Jeg skal også lige smage. Det næste, det er noget af det her Squeak and Heap Cool. Det blå saftevand. Det skal vi bare have lidt af, ellers så får jeg sgu ondt i maver. Ondt i numsehuller. Sådan, ellers så får jeg bare alt ondt i maven. Det næste vi skal have, det er alle mælk. Sådan, mælk for patter. Så kommer der noget brystmælk. Ja, sådan. Ej, det ser sgu helt lækkert ud. Prøv lige at se, det ser sgu helt lækkert ud. Jeg får helt lyst til at bare lige køle det ned i mauser. Faxe Kondi. Det er noget farligt stads for tænderne. Men ja, er der sgu lørdag. Derfor tager vi sgu også lige noget Faxe Kondi. Bare køle hele lortet ned i. Den joiner skulle lige Faxe Kondi. Pepsi Max, no sugar, taste yours. Det er sukkerfri. Ja. Så det putter vi sgu også lige ned med det lort der. Ej, puh, der skifter den skulle lige farve. Ej, prøv lige at se det. Men jeg får sgu helt lige lyst til at prøve den i mauser. Næste, det er yoghurtdrikke. Ej, hvor dejligt. Bare køl hele lortet ned i. Og den sidste er Coco kakaomælk. Sådan. Nu kan jeg nok se, det er sgu rigtig en farlig drank. Så jeg skal sgu lige have en brækspande. Det er bare dejligt. Skal vi sgu lige smage på det her shit her. Det smager sgu rigtig dårligt, så vi tager sgu lige sidste tår. Victor Special kan sgu ikke anbefales. Jeg kommer sgu lige til at brække mig lidt, kan I nok se. Ja. Husk at like og abonnere til Victor Møller. Join the smoker world.